så er der debut, tre nye øl her i samarbejde med Deep Roots. Det er en IPA, hvor det er sukkertang, der i, det er pilsner med gravsalat, og så er det en stout, hvor man har taget en meget lækker Dumont-alje, som vi har også i Kattegat. Og alle tre øl, det er i dag, det sker her på Deep Roots. Skal vi tage en sammen, eller hvad? Skal jeg også tage, spise en sammen med dig? Nå. Med forslag. Primært altså næsen, hvor det er lidt salte, og så også i eftersmagen, men derudover så er det stadig bare en pilsner. Ja, så det er primært, at du dufter, og det er primært, at lige, du tager en tår, og så får du en, to, tre sekunder, og så kan du godt tage den stille. Ja.